من يتكلم الدنماركية جيد جدا؟ Hvem taler rigtig godt dansk? Hvem taler rigtig godt dansk? يتكلم محمد الدنماركية جيد جدا. محمد taler rigtig godt dansk. Mohammed taler rigtig godt dansk. Ma kaniatuk. Hvad er dit efternavn? Hvad er dit efternavn? Kaniati. Mit efternavn er. Mit efternavn er. Ma hada. Hvad er det? Hvad er det? Hada kursi. Det er en stol. Det er en stol. ماذا تعمل الآن؟ Hvad laver du nu? Hvad laver du nu? الآن أجلس على كرسي. Nu sidder jeg på en stol. Nu sidder jeg på en stol. Masmo kritatik. Hvad hedder din kat? Hvad hedder din kat? Ismo kritati lille tiger. Min kat hedder lille tiger. Min kat hedder lille tiger. كيف الحال؟ Hvordan går det? Hvordan går det? بخير. Det går meget fint. Det går meget fint. من يجلس هناك؟ Hvem sidder der? Hvem sidder der? يجلس هناك رجل. Der sidder en mand. Der sidder en mand. كم عمره؟ Hvor gammel er han? Hvor gammel er han? عمره 36 سنة. Han er 36 år gammel. Han er 36 år gammel. Hvem taler rigtig godt dansk? Hvem taler rigtig godt dansk? Mohammed taler rigtig godt dansk. Mohammed taler rigtig godt dansk. Hvad er dit efternavn? Hvad er dit efternavn? Mit efternavn er. Mit efternavn er. Hvad er det? Hvad er det? Det er en stol. Det er en stol. Hvad laver du nu?
Hvad laver du nu? Nu sidder jeg på en stol. Nu sidder jeg på en stol. Hvad hedder din kat? Hvad hedder din kat? Min kat hedder Lille Tiger. Min kat hedder Lille Tiger. Hvordan går det? Hvordan går det? Det går meget fint. Det går meget fint. Hvem sidder der? Hvem sidder der? Der sidder en mand. Der sidder en mand. Hvor gammel er han? Hvor gammel er han? Han er 36 år gammel. Han er 36 år gammel.